Fuck. Wow. Er du kommet lidt langt hjemmefra? Hvad er det, du siger? You gotta be here in 24 hours with the notes, okay? In 24 hours? Hotel Phoenix. Hotel Phoenix? Okay. Du er nødt til at hjælpe mig. Jeg er simpelthen på skideren. Jeg kan intet huske, og jeg skal bruge alle mine noter, og jeg har 24 timer. Vil du hjælpe mig? Ja eller nej? Godt, jamen lad os komme i gang. Hey, er det dig, der er Kasper Christensen? Det mener du ikke, det der. Selvfølgelig er det. Ja, du ved godt, du har sat ild til det hus, der er dernede, ikke? Hold kæft, du lugter af sprut. Nu kæft, det er penicillin. Jeg er på penicillin. Hvad fanden ved du om noget som helst? Du ved godt, hvis du går derned, ikke? Og så får du fandme tæsk. Okay, så tager vi den. Også to. Nej, af min moster. Mosterkortet, hva'? Fuck. Idiot. Nej, der kommer han igen. Hej, du må være moster. Hvad vil du her igen? Jeg skal bare ind og hente mine ting der. Nej, du skal overhovedet igen her. Du har lavet rigeligt herinde. Nej, okay. Rolig. Nej, du skal slet igen her. Hold nu op, jeg skal bare lige Du skal bare gå. Okay, yes. Ja, okay, jeg kommer ikke forbi moster, vel? Det er klart. Jeg er helt sikker på, at min nosbrug ligger altså derinde, ikke? Så jeg skal derind. Så hvis du gider hjælpe mig, altså hvad skal jeg gøre? I skal derind. Så du, hvad Kasper lavede i nat? Han er crazy. What happened? Er du lige så stiv? Nej. Hej, moster. Hvad vil du nu? Hvad, du skal ikke ind her? Du skal slet ikke ind her? Ja, det kan godt forstå, og jeg vil gerne sige undskyld. Jamen, jeg synes ikke, du skal være her mere. Du har været rigeligt. Ja, jo, selvfølgelig, men prøv, jeg har en ting med til dig. Hvad? Her. Værsgo. Okay, så smut lidt ind med dig. Ind med dig. Tak for det. Så lykkes det hele, og nu tager jeg hjem. Tusind tak for hjælpen. Det er fantastisk. Her er noterne. Klar det show. Altså, der er ikke nogen sider i den. Den er fuldstændig tom. Altså, og der er et eller andet telefonnummer. Det kan jeg ikke bruge sådan noget. Ja, hallo? Ja, hallo? Nå, der var det jo, din slambat. Jeg tror, hvis jeg... Da med begge hænder. Stop. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Nå, det gør du ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nå, hvad har du så at sige til den her måske? Hvad? En striktrøje. I har strikket her i. Men du kan komme med her. Nu der, Kasper. Hvis du tør. Bruder. Og jeg skal ud igen derfra. Hvad skal jeg bruge? That was awesome! Jeg skal ringe til min ven Steven S. og fortælle ham, at hans yndlings... What are you thinking? We need the notes, and we skip a... Hvad er du på i dag, huh? Har du set Outbreak med Dustin Hoffman? Awesome catastrophe film. Vi skal have Kasper i samme outfit.